i Amsterdam. Og til sidst i udsendelsen, som sædvanligt når det er fredag, et tilbageblik på ugen, der gik. Mit navn er Susan Nielsen, jeg er tjenerelev på Mungebjerg Hotel, og jeg har vundet bronze i flambering. Mit navn er Tom Thomsen, jeg er kokkeelev på Mungebjerg Hotel og vandt sølv i kokkekonkurrencen. Mit navn er Lars Jensen, jeg er tjenerelev på Mungebjerg Hotel, jeg har vundet sølv i sommelierkonkurrencen. Sommelier er på godt dansk det samme som vintjener, og området er ikke obligatorisk inden for tjeneruddannelsen. Men Lars Jensen er i forvejen uddannet kok, og det var her hans interesse for de ædle druer begyndte. Det er så spændende, det er så stort et område, og det er så svært at lære og kende. Så derfor så er det så meget gået i krig med, og det er meget spændende. Regner du med, at det kommer til at hjælpe dig i din fremtid, at du har vundet medaljen her? Ja, helt sikkert. Jeg tror, man begynder at tro noget mere på sig selv, og det åbner muligheder andre steder, ikke kun som elev, men når man kommer videre hen, der er sommelierforeningen, og der tør man nok mere prøve nu og gå til den. Der deltog omkring 600 tjener og kokkeelever fra 19 europæiske lande i konkurrencerne i Amsterdam. Vi var tæt overvåget, både hoved og røv nærmest. Altså, notesblokker og hvide mænd, der stod og kiggede på os hele tiden. Nervøsiteten, den spiller mange et pus under konkurrencer. Så i bagefter er alle sammen lettet, og så er det helt overstået, men de der hektiske minutter lige før, lige under der, så er de meget tavse. Ild kan også bruges andre steder end i køkkenet, for eksempel når man skal flambere. Og der ligger mere i det at flambere end bare at sætte ild til maden. Jo, men det kan også være svært nok, og så er det jo også et show. Og det er jo ikke noget, du bare står og kigger ned i din pande. Det gælder om at snakke med gæster, smile til dem, og forklare dem, hvad det er, du står og gør, hvis de har spørgsmål. Det var 3. gang Vejle Tekniske Skole deltog i konkurrencen, men det er første gang, at alle deltagere har fået medalje. Jamen, vi er jo jublende lykkelige alle sammen, og glæden ude på arbejde er der også, så det er dejligt, at alle folk kommer og siger tillykke. Ja, man bliver helt sulten. Med dem dystede om at betjene kunderne bedst. Jeg synes, I skulle træde lidt tilbage nu. Nå. Tjener Susan Nielsen vandt bronzemedalje i den ædle kunst at flambere. Tom Thomsen fik sølvmedalje for sin præstation som kok, og Lars Jensen fik sølv for sine evner som sommelier, tjener med forstand på vin. Jeg har taget en flaske vin med, så jeg synes, jeg vil sætte dig på en prøve. Skal vi se, hvad du kan? Lad os prøve det. Godt. Hvad er det der, så? Det er simpelthen, at jeg åbner flasken uden at dreje den. Altså jeg simpelthen bruger mit håndled ting og få det øverste lag af, uden at have rystet flasken. Er det meget vigtigt? Det er meget vigtigt, det der kan være meget bundfald i. Og så for at undgå det bundfald, det bliver vævlet op i resten af vinen. Det jeg gør nu, det er at skylle kraften for at sørge for, at den er helt sikker. Og for at undgå, at det her skyllekraften i det vin, det bare skal smides ud, så kan jeg lige så godt bruge det til at bestemme selv. Nu er den helt perfekt. Det gør så ved først at dufte til den, og så smage. Og den er dejlig. Grunden til at jeg gør det over et lys, det er, så kan jeg se igennem flaskehalsen, om der kommer noget bundfald, og hvornår det egentlig kommer frem, så kommer det lige så stille som en tåge. Altså man kan se, at det er en vin, der har noget alder. Altså, den er mørke i farven. Og den er meget afdæmpet i duften, altså den har godt af at lige blive slynget lidt rundt, så den kan åbne sig. Hvis jeg skal snakke lidt om duften, så kunne jeg godt forestille mig, at der var nogle bær i den. Jeg har en dejlig afdæmpet syre, blød smag. Det er en vin, som man godt kunne drikke masser af. Og en meget harmonisk i smagen. Og så synes jeg, der er noget solbær over den. Og når jeg så siger solbær, så føler jeg mig til Frankrig, og så nærmere Cabernet Sauvignon-druen. Og så tror jeg, vi er fra det distrikt, der hedder Omedoc. Alle andre vil skyde den til en... Jeg vil tro en 78-79. Hvad hedder den?
har ingen bud. De 3 medaljevindere er alle tredjeårselever på hotellinjen på Vejle Tekniske Skole.